Kæretypen. Det kan være vedkommende, der er lidt offeragtig, altså lidt ansigtstræt, og kan være noget i retning af, ja, du må lægge det der, så kan jeg jo se, om jeg kan nå det, måske i aften eller i weekenden. Ja. Nej, tænk på mig. Eller løber du oftere ind i typen, der kan være lidt spids og lidt sarkastisk og sådan set. Imponerende, har du så fundet på det helt selv? Eller er du oftere henne i variationen, hvor der måske er lidt trumleri og lidt aggressivitet, der sådan så kan du få det ordnet i en fart, og så ses vi igen, når det er færdigt. Hvad kan det tage? 5 minutter. Nej. Kender du typen? Vi møder dem alle sammen. Og på det her kursus, der hedder Sådan håndterer du vanskelige personer, der går vi ind og kigger nærmere på, hvad gør du ved det her, når du møder dem. Jeg hedder Henrik Leslie, og jeg er psykolog, og jeg underviser på den anden del af kurset, og der tager vi selvfølgelig fat i det med mennesker. Og vi går ind i adfærdspsykologien. Kurset er delt op i 3 dele. Først kigger vi på, hvad skal du gøre? Hvad kan vi selv som mennesker gøre for at undgå at lade os rive med, når vi møder en vanskelig person? Vi skal simpelthen lære at kunne holde os energineutral, holde os fri for negative indflydelser, så vi kan få kontakt til den øverste etage og vælge vores egen adfærd. Kan vi det, så kan vi også gå ind og se, hvad er det, og det er nummer 2, anden del af kurset. Så kan vi begynde at kigge på, hvad er det, der skal til for at få det gode samarbejde op at køre med forskellige typer. Og der er 4 grundtyper, og når du kan dem, så har du langt bedre udgangspunkt for det gode samarbejde, så du undgår, at folk går hen og bliver vanskelige. Men endelig, så kommer den 3. del. Når du så alligevel møder folk, som er over deres vanskelige del af deres personlighed, ja, så får du på det her kursus opskriften på, hvordan du håndterer dem. Og det skal egentlig tages meget bogstaveligt, fordi du får opskriften på 12 forskellige typer. Der er 12 grundtyper, og du får simpelthen en viden om, hvad gør du næste gang, du møder folk, der har den her adfærd. Så du kan få hævet dem over i deres positive del af deres personlighed igen, så man igen kan have et godt samarbejde og en god kontakt. Så hvis du indimellem eller ofte møder vanskelige personer, så er det her et kursus for dig. Jeg vil glæde mig til at byde dig velkommen.